Jeg har ganske voldsomt sceneskræk til orientering, men jeg skal gøre mit bedste. Jeg hedder Katrine, og jeg er forfatter, og jeg står bag Love Trust Project. Og det hele det startede med, at jeg havde det sådan her for 6-7 år siden. Jeg var skolelærer, og så var jeg rejseleder, og jeg følte, jeg var ved at drukne, og jeg ville gerne være kunstner. Men det var ikke så nemt, og jeg var god til at slå mig selv oven i hovedet. Men så var det, jeg tænkte, hvad nu hvis jeg godt måtte slå mig selv oven i hovedet? Og hvad nu hvis jeg godt måtte være bange, og det hele godt måtte være der? Hvad nu hvis det var okay, at jeg havde det sådan, som jeg havde det? Og så fandt jeg det her, det inkluderende kærlighedsbegreb. Og så skrev jeg en digtsamling på engelsk. Og det var det her med at lave en undersøgelse overfor, hvis jeg nu ville det hele. Hvis jeg nu lader være med at gå efter fordommene, men bare prøvede at gøre det, jeg følte for. Så lavede jeg den her digtsamling, som blev udgivet på postkort og visitkort og sådan noget. Og så skete der det, at jeg blev inviteret til Indonesien. Jeg havde sådan en fangruppe inde på Facebook, som lige pludselig fik mange indonesiske fans af en eller anden mystisk grund. Og så blev jeg inviteret til Indonesien og forelæse på nogle universiteter. Og det gjorde jeg så. Det her, jeg blev interviewet af det muslimske ældreråd, og det var meget, meget fint og fancy. Det var ret erotiske digte, nogle af dem, så det undrede mig en del. Men det var sjovt. Rigtig sjovt. Og spændende. Der er nogle af postkortene her, som jeg lavede. Jeg lavede også nogle stykker, mens jeg var der. Og det var helt fantastisk. Jeg fik kontakt til en engelsk professor derovre, som selv skriver digte og laver plakater til. Og jeg har så lavet et samarbejde med ham med at oversætte nogle af hans digte til engelsk og til dansk. Og det bliver så sådan en trippelbog. Godt, det går godt nok stærkt det her. Da jeg var afsted, så oplevede jeg de her fantastiske kvindefællesskaber, som der er nogle steder i den muslimske verden, og som jeg synes, vi lidt har glemt i Danmark. Så jeg startede en kvindesalon, da jeg kom hjem, og her der er vi ved at lave empiriske undersøgelser over det maskulinitet og maskuline ikoner. Jeg har startet en oplæsningsrække inde på en jazzcafé, hvor at jeg inviterer etablerede forfattere og musikere ind, som så laver crossover og læser op. Det har sådan en overskrift hver gang, sådan et tema. Vi har haft kærlighed og forskellige temaer. Her er lidt stemning. Jeg har fået lavet en øl til os, en passionpilsner, som kun kan købes til de her arrangementer. Til efteråret skal jeg så afsted igen til Indonesien, til 12 forskellige universiteter, og forelæse og lave kvindesaloner ude i junglen, og det bliver meget, meget spændende. Og nogle af punkterne, fordi så skal man jo lave en forretningsplan eller projektbeskrivelse, når man skal søge om penge. Det er jo så det her med at kunne give nogle anderledes, nuancerede, positive historier om Danmark og danskerne i den muslimske verden. Og det her, det er så det, der kommer ud af det. Et stort hjerte og ikke nogen, der drukner eller noget. Ja. Næste gang, vi har passion, det er på torsdag. Næste torsdag. Og der kommer organisten fra Holmens Kirke og en operasanger og Danmarks bedste fortæller og to fantastiske forfatterinder. Og det bliver rigtig godt. Så ideen er det her med, at den der hånd og det, der drukner, det må godt være der stadigvæk. At jeg må godt blive bange, og jeg må godt have det sådan. Jeg skal bare gøre det alligevel. Så man må godt være bange. Man skal bare gøre det alligevel. Jeg vil sige tak, og så vil jeg fortælle, at jeg har taget nogle prøver på nogle af de her postkortdigte med. Og de ligger ude i baren, så I kan bare tage et par stykker, når I går. Der er nogle forskellige nogen. Og så synes jeg, at I skal gå ind og kigge på min hjemmeside og så videre. Så det gik meget stærkt, og tusind tak.